sidste uge, der leverede jeg en masterclass. Jeg købte også en Team of the Year, som hjalp mig til at få 18-2. Kunne jeg gentage det? Well, ikke helt. Men jeg fik trods alt rang 3, det blev så 16-4, klotse hjem sidste kamp. Og ja, Team of the Year er stadig ude, og du får packs bare for at kigge på skærmen, føler jeg så. De her packs, som vi kender, dem skal vi igennem, og så skal vi ind og claim noget i målsætning. Og så er der helt sikkert også en masse SBC'er med nogle af de her spillere, hvad vi ellers har i klubben. Vi skal lave åbnet, og de ændrer med rawsene. Se, at du nu får en blandet kampagnepakke med 2 85+. Jeg ved faktisk ikke, om det var i rang 3, om det var 1 eller 2 sidst. Men der er det 84+. Og så jeg det der, de ændrer med rawsene for næste uge af. De satte den fra 84 op til 85, så ja, sikkert en ændring i rewards. Hold op. Men det her, det er vigtigt. Og well, jeg vil gerne have Team of the Year, men jeg kan godt mærke på packweighten, det er ikke rigtig muligt. Eller honorable mention tager vi da også gerne. Vi skal bare have noget foder, for vi skal have lavet nogle SBC'er i dag. Så lad os bare ramme det højt rated. 86, det er ikke højt nok. Du har endda en honorable mention, men den er SBC. En dårlig SBC. Ikke lav den. Generelt deres SBC'er har været helt off. Den Modric der. Kan vi komme over 86? Måske noget blot. 88, det tager vi. Det var også, når man ser Barca og Spanien og alt det der, så vil man jo nok gerne have, at det skulle være Bon Mati eller Puteas. Kunne godt tænke mig det. Får vi det nu? Kan vi køre over 88? Vi er nede på 84. Vi er helt wow. Trist. Ja, så har vi i hvert fald fået en lille bitte smule foder, og vi skal nok få endnu mere foder. Og I kan se, at jeg egentlig også gerne vil have coins, men jeg har coins. Så det er ikke, fordi jeg mangler coins. Eller det gør jeg, hvis jeg vil have de helt sjove spillere. Jeg har 4,2 mil, men jeg er en weekend, hvor Rio fik hans første kampe. By the way, han er sindssyg. Han er fuldstændig vanvittig. Jeg lavede Timothy Icon Sava, tømte klubben for foder fuldstændig. Jeg brugte 0 coins på hende. Og sådan helt ærligt, hun er egentlig ikke altså, fantastisk. Jeg synes, hun er lidt for lille derinde. Så det er en okay SBC, men jeg havde måske håbet på... Havde jeg håbet på lidt mere? Ja, det tror jeg. Også fordi jeg føler, at Trivella og finesse og sådan noget. Selv med 93 afslutning, der er ikke noget, der går ind. Og ham, der lå op foran og chillede med Schmidt i sidste uge, det var Ribéry. Og jeg har ikke rigtig kunne få ham solgt. Jeg har prøvet. Ikke fordi jeg synes, han er dårlig, men han er bare ikke alle coinsene værd. Og det var 2,3 mil, jeg købte ham for. Heldigvis har jeg været så heldig, at han er steget. Ja, yeah, well, rimelig meget i pris. Han er steget 400k. Så ham har jeg rent faktisk tjent coins på. Og MVP'en sidste uge, det var jo mit elskede Sofie Schmidt, som jeg rent faktisk formåede at tjene på. Fordi jeg tror, jeg fik købt hende for sådan 1,5 og solgt igen for 1,7. Og tænkte, jeg skal bare af med hende nu. Fordi ikke fordi jeg troede, hun ville falde i pris, men fordi jeg tænkte, der kunne potentielt blive råd til Puteas. Men hvis jeg havde beholdt hende, så kunne jeg have solgt hende for cirka 2,5 millioner coins i stedet for. Men jeg solgte hende jo for at købe Puteas, og Puteas hun lå lige omkring 5 millioner. Men det krævede, jeg skulle sælge Ribéry. Ham fik jeg ikke solgt. Jeg fik ikke Puteas, og resten af historien. For nu koster hun 7 millioner coins. Team of the Year, de er åbenbart ret svære at pakke. Og nu har jeg ikke engang mulighed for at få hende, hvilket er så ærgerligt, for jeg havde set frem til at prøve hende. Eller bare nogle af de andre Team of the Year. Og selv med 4 millioner stående, Ribéry for 2,7. Jeg kan ikke engang prøve bare sådan Haaland eller Jude eller sådan noget. Jeg synes, det er ærgerligt. Men så må jeg bare pakke dem i stedet for. Som sagt, vi har en masse packs, vi skal igennem. I skal selvfølgelig kun se på det gode. Så med det, lad os komme ind og få åbnet nogle pakker. Okay, 14 packs tilbage. Jeg har også været inde og claimet det inde på webappen i målsætninger og så videre. Der er faktisk gode packs tilbage. Sådan 283, det er nærmest det dårligste, jeg har. Og jeg allerede havde sådan en god del sådan walkouts i lidt mere middelmodige packs. Så nu begynder det at blive lidt bedre, forhåbentlig. Så stiger niveauet, og så ændrer farven sig til blå. Ja, jeg har jo alt temaet og trøjen og så videre, så chancen er der. Giv mig noget blot. Eller bare noget god foder. John Stones 85, det kan man godt bruge. Selvom man ikke har dem i forvejen, fordi min klub, den er tom. I hvert fald for 85+. Og kunne det lige være Levan? Levan eller Chesney? Jeg tror, jeg har begge to. Jeg har ikke Chesney. Never mind. Jeg har Levan. 5 angriber. Ja, jeg ved ikke. Er de her gode? Jeg føler, at folk de grindede dem her i super lang tid. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg har set dem sådan give noget godt på noget tidspunkt. Okay, er du gal en pakke? Der er ligesom et tema, der dannede sig her i. Nogle 3-83. Får så Beff Mead, Jesus, Jorginho. Alle tre spiller i Arsenal. Har jeg prøvet det før? Det ved jeg ikke. Og så lige Arsenal. Det er meget, meget heldigt, kan man sige. Men det er ikke lige så heldigt som en pakke en time lige. Så EA, speed lige processen op her. Lige packs tilbage dem her. Vi kan også bare droppe. Vi kan bare åbne kampagne. Ved du hvad, vi åbner en kampagne. For jeg forventer ikke noget. Nu er det selvfølgelig helt op på 85. Så det kan være, den bliver god. Det kan også være, den ikke gør. Så dem. Frankrig. Kanté. Hvad er det for en Kanté? Åh, det er radioactive! Åh, det er da god så. Jeg havde ikke set, hvilke kort man kunne få. Jeg tænkte, Kanté er der ikke andet end radioactive. Eller han har selvfølgelig hans nye SBC. De der franske CDM's, jeg fik også Kammervenga for lidt tid siden. Ikke så god i aflevering, men jeg har brugt ham, han er ganske fin. Koster da også sådan 200.000. Sorry, 250.000. Okay, så er der radioactive sig. Nå, så stik mig lige... Hvem vil man helst have? Ved der er Messi, Valverde, er der andre lige misser oplagt? Det er sikkert. Men Kanté? Også jeg kan godt lide, du ved, kombination med det gule og farven, du ved, designet og sådan noget. Okay. Så går vi lige tilbage til 5 midtbane, spiller 83+, så får vi lige Bon Mati. Nej, okay. Så en Bernardo. Ruben Neves, 84 så. Det er jo ikke godt nok. En masse 84, og ikke nogen af dem kan sælges. I 83, 84, der burde jeg have mange af dem i forvejen. Hvad er der overhovedet SBC'er, der kræver dem? Vi prøver igen. Vi har meget to af dem. 4 sjældne guldspillere, 84+.
Vi tager en inform. Jeg har ikke nogen anelse om hvem. Jeg tænker, det... Zaha? Han er angriber? Okay, fair nok. Nå, det er dobbelt op. Så lad os se, om vi kan kukke noget bagved. Det bliver Gabriel! Back. Oh, damn! Dobbelt inform, vi tager det! Og så er der selvfølgelig en Arsenal mere. Dem har vi godt nok fået mange af i dag, men det der er jo den bedste, vi kan få. Fordi vi har ikke noget i... Nej, vi har ikke noget til med de her. Nej, det... Toren var det, jeg kunne huske, hvis vi havde, men det har vi selvfølgelig ikke. To informs, begge 286, og så Grealish og Dalle. Eller, nej, det er ikke sjovt. Det er ikke Dalle, det er sjovt. Det er en god 84+. Faktisk virkelig, virkelig god. Nå, og så har vi noget både midtbane og forsvar i det her 385. Skal vi tage kampagne først? Lad os lige se. Lyn og torden. Det er godt. Giv mig Vinny. Radioactive fandt jeg altså ud af. Dynasty er lort. Timus Group States. Saka. Vinder Wildcards. Og der er gode. Der er rigtig gode. Eller Versus. Alene det, jeg kan huske Versus, det gør dem nok ikke ret gode. Okay, så de er fjernet. Nå, okay. Ej, Dynasty er selvfølgelig ikke så god. Men hvis vi kan undgå det, sådan Vinder Wildcard der, det kunne da være fint. Ja, Carlos Vela, det er ikke... Ja, det var faktisk bare, hvad jeg forventede at få i dem her. Som sagt, en 85 rating. Det var min forventning. Så Kanté overrasket positivt, Carlos Vela, det var... Ja, hvad jeg tænkte. Det var en 85 midtbane. Skal vi have nogle flere 85 rated midtbanespillere? Det synes jeg ikke. Jeg synes, vi skal højere. En blå? Nej. Okay, fair nok. Portugal, så det bliver Bruno eller Bernardo. Det bliver Bruno! Og der er ikke engang dobbelt, det vil sige 3,85 rated. Det kan I simpelthen ikke mene. Det kan I ikke mene. 88 rated, og så 3,85. Nå, never mind. Der er kun 3 spillere i, så 2. Ja, okay. Så er det lidt mere forståeligt. Hvordan pakker der 4 i? Her er der kun 3. Er stadig irriterende. Nu tager vi forsvarsspillere, og så får vi lige minimum 94 i vurdering. Og det er Herbs, og det er en Timo Dier. Det er ikke en Timo Dier. Det er Brasil. Det er Miltau. Marquinhos. Okay, så 87. Men der er dobbelt, så højere end 87. Målmand Endler. Ja, så 88. 87, 88. Ved du, hvad det tager vi? Det er svært at ud tilfredsen. Mere 87, Beth Mead. Ah, 85, det er Lorenzo. Okay. Det tror jeg trods alt var worth ud fra, hvad jeg gav for SPC'en fodermæssigt. Så har vi 3,85+, og den her, den kan sælges. Så giv os nogle coins. Nu får man bare ingenting. Tradable packs, der får du aldrig noget. Vi får Pedri. Kan vi ikke få Parejo? Der er dobbelt. Det skal bare passe Pedri, der ligger bagved. Det gør hun ikke. Det gør Little, som også er 86, så. Ja. Vi ryger ikke højere end 86, det er coins trods alt. Endnu mere Arsenal, altså hold da op. Og jeg tog tøs og Parejo. Vi sælger jer. Og vi er faktisk ikke done endnu, at det ligger op for mig. Fordi jeg har nemlig været på den her daglige login grind. Så jeg har endelig færdiggjort alle daglige spacere, hvor du bare, du skal legit indsende en bronzespiller. Hvis I ikke gør det, så kan jeg ikke hjælpe jer. Det er super nemt. Og fordi jeg har gjort det 14 dage streg, så får jeg en pakke med 3,85. Men jeg får også den her 20. 83. Og det er her Timo Diersen, de ligger. De ved det bare ikke, men det gør jeg. Men vi starter med 3,85. Vi kan også starte med en blå Unwanted Mention. Havde været fint. Nej, Spanien se igen. Pedri den her gang. Okay, fint. Bare, jeg vil gerne undgå dublet, jo. Jeg vil gerne have walkouts. Det var Patrick. Det er faktisk endnu bedre. Jeg havde lige glemt. Ej, jeg synes godt nok, det teasede mig. Men der er meget kvindelig spansk Barca. Nu er der ordentligt købet også CM. Det er ikke på Tejas, det er ikke på en Marti. Se, det kan være Pedri ligger bagved, så tæller det som perfect link. Gør ikke, det gør Laporte og Sensberger. Der er meget 2,85 rated. Well, jeg så det ikke var double walkout, så selvfølgelig ligger Pedri ikke bagved. Nå, vi gemmer ikke nogen dublets. Det er lækkert, fordi vi skal have lavet en masse SPC'er efter den her pakke, som kommer til at være opfyldt med dubletter. Min prediction, det er 14 spillere af dublet, så det vil sige, at jeg får 6 spillere, jeg ikke har i forvejen. Måske endda højt sat, men forhåbentlig er en af dem en blå. Det kan være honorable mention, det er svært ord at sige. Jeg vil bare gerne have en Timo Dier, så jeg vil helst ikke trolle. Kan vi få en blå farve? Nej, men vi kan få en form, som vi nok har i forvejen. Højre bak. Det er jo så ikke Trent, kan jeg regne ud, for han er jo blå. Det er Lucy Bronze. Og så bliver det Gabriel igen, som så skal ind i en SPC med en masse andre spillere, der ligger i pakken bagved. Men må det ikke også, der er en form krav på nogle af dem. Men det er Big Gabby. To gange og to mål, han lavede, har vi ellers noget her i. To informs igen. Ramsdale. Ah, 87. Så Saliba. Der er jo noget dyr lige nu. Jeg kan så ikke sælge ham, så det er ligegyldigt. Men igen, endnu mere Arsenal. Og 11. Dubletter, så jeg havde det okay. Det var mindre, end jeg troede. Så vi gemmer, og så skal vi se, hvor meget SPC vi kan få fyret jer ind i. Rigtig mange. 83, 284, 86, og resten er bare 83. Så vi har haft midtbane, vi har haft forsvar uden succes. Nu prøver vi angriberne. 3,85+. Jo, her er du allerhelst ved ham blå. Men packwaiten, den er lav. Det er svært. Er det umuligt? Kom nu, giv mig rushet. Nej, desværre. Vi tager nogle inform. Det kommer jeg ikke til at gætte, hvad med. Det er Mané. Har han en inform? Har han det? Det må jeg jo så have. Ja. Ah, det er normalt gjort, og så er det... Shota! Okay, lille gamle Liverpool partnerskab der. Ikke fordi de spiller så meget sammen, tror jeg. Men Shota, Mané, kan der så lige ligge en Salah.
Nej. Og han er også blå. Oh, ja. Så selvom det ikke kunne blive til nogen Team of the Year i dag, så i sidste uge, der var jeg heldig i det her 88 plus Icon Player Pick. Jeg fik Rio Ferdinand. Han var vanvittig. Lad os se, om succesen der kan gentage sig, fordi selvfølgelig skal vi have lidt Icon content. Du bare kender det. Ind i den her rewards video. En rewards video uden noget med Icon, det føles forkert. Jeg kan ikke altid sørge for, at det er der, fordi det ikke altid EA giver os. Nu har jeg i hvert fald givet EA 350.000 worth of fodder, jeg kunne bruge på alt muligt andet. I stedet for, så jeg brugte det her, fordi jeg tror, at der ligger noget godt. Tager jeg fejl? Lad os finde ud af det. 88 plus, der vinder wildcard. Der er nogle andre, så lyn og torden eller normalt. Så krydser fingre, får ikke noget dublet og noget, der kan bruges. Jeg ved ikke, hvad jeg skal håbe på. R9, jeg tager en R9, men jeg tager der også bare nogle, der bruger. Kom med den! Jeg vidste. Jeg straight up vidste. Hvis jeg laver den her SBC, så ved jeg godt, hvad der sker i mit næste Icon Player Pick. Det er ikke engang tilfældigt, det der. Det der, det er så nøje planlagt. Det er så nøje planlagt. Hvordan? Jeg er nødt til at blive gassed. I sådan en millisekund. Så tænker jeg, nej, det er rigtigt. Jeg har hendes SBC. Som jeg spildt. Nogen vil sige spildt. Men altså, 1,2 millioner i foder på. Hun bare havde ventet med det, og ventet på, at der kom en Icon Player Pick, og så lave den her, og så få hende. Så havde hun ikke lagt der. Selvfølgelig havde hun ikke det. Ja, men det er jo så desværre. Altså, det er jo meget godt Player Pick. Altså sådan 90, og 2x91. Det kan du så selv ikke vokse over. Og det værste er, det er et vanvittigt godt kort. Så det er sådan, jeg kan stadigvæk fyre en god titel på. Fordi jeg har fået en vanvittig god Icon i form af Sarah. Hun er 400k. Hun er legit 400k. Jeg kan ikke bruge hende. For jeg har hende i forvejen en bedre udgave i lås. Sjov nok ikke lige kan trade eller et eller andet, men goddammit. Også bare fordi jeg var sådan lidt, hun er egentlig okay. Jeg kan godt lide hendes nye kort. Hun er ikke ret høj, så jeg kan godt tænke mig sådan en lidt højere ved siden af. For et andet godt kort i den video. Så er det kan til. Der er lige så lavt. De to sammen, det bliver nok lidt for lavt, så jeg skal lige finde ud af, hvad jeg gør med midtbanen til næste uge. Men så var fedt kort at få. Det er, jeg tager det. I forhold til det der med Icon held, så jeg er jo teknisk set heldig, fordi jeg får en god Icon. Jeg synes bare ikke, jeg føler mig ikke ret heldig lige nu. Jeg ved ikke, om I synes, jeg ligner en, der er heldig. Jeg føler mig ikke heldig, det må jeg sige. Jeg føler mig done. Heldigvis er min Team of the Year grind ikke slut. Jeg har en masse non-rares, der skal laves om til noget endnu bedre. Og nogle standard rare guldkort, der skal laves om til noget endnu bedre. Men det kommer til at foregå på stream i løbet af det næste par dage. Og så kukker vi nogle highlights sammen til en Team of the Year pack opening i løbet af ugen, tænker jeg. Men ja, det var bare et spørgsmål om tid. Efter jeg færdiggjorde den her, hvor lang tid går der, før jeg pakker hendes normale kort? Der gik ikke engang en weekend. Eller det gjorde der så. Det er jo weekend ligger lige overstået, men uheldigt. Men sådan er det. Det er trods alt det mindste sådan værdimæssigt efter Rio. Og nu det her, det er blevet bedre. Snart så bliver det rigtig godt. Snakker vi Pelé og R9 og sådan noget. Jeg glæder mig. Hvis I også glæder jer til næste video kommer ud, og ikke vil gå glip af det, så subscribe og så klokken til, så får I en besked. Og hvis I skal lide det her video, så smid selvfølgelig et like. Og med det ses vi da bare igen næste gang. Hej.